Så er klokken 8, tror jeg nok. Det er i hvert fald lige ved at være. Og det er jo nu, vi plejer at have lodtrækningen om ugens skitse. Og den har vi jo sådan lidt pause fra nu, så der bliver ikke rigtig nogen lodtrækning. Så hej Lene. Så jeg har tænkt mig, at vi måske i stedet for lodtrækningerne her om onsdagen skal lave sådan en lille tipsvideo. Hvor jeg fortæller lidt om noget af det, jeg ved noget om. Og det, jeg ikke ved noget om, det holder jeg mig væk fra. Så indtil videre, så tager vi fat i det, som jeg kender noget til. Der er en hel masse teori i den her branche, som der selvfølgelig er en rigtig masse, der ikke rigtig ved noget om. Og det er der ikke noget at sige til, fordi man kaster sig jo lystigt ud i at lege med alting, og det er jo det, der er så hyggeligt ved det her. Men jeg vil godt prøve at fortælle jer noget om de forskellige ting her. I det første afsnit her, der skal vi prøve at snakke om sort blæk. Og det er sådan en større sag her. Det er lidt vigtigt, man har det fat, så man er fri for at ødelægge for meget og spilde for meget. Både tid og kræfter og penge på noget, som man ikke skal bruge. Min baggrund er, at jeg i 30 år har undervist i den grafiske branche. Og jeg ved en hel masse om farve og blæk. Og det vil jeg da godt dele lidt med jer. Jeg ved også en masse om papir og karton og i det hele taget meget om selve materialerne, vi bruger her, man også bruger til skrab. Og det er det, vi sådan kommer til at snakke lidt om her de her onsdage, synes jeg, hvis I har lyst til at være med. I den første her, der skal vi snakke om blæk. Specielt sort blæk, fordi det er det, vi tager lige i første omgang. Men jeg vil godt prøve at forklare jer, hvad blæk er, eller hvad man nu skal sige. Blæk er jo en pigment, som en tør pigment. Det kan være, i gamle dage var det sten eller noget andet, man knust helt, og så havde man en bæger, som man lagde det i. Og det kan så enten være i vores tilfælde vand eller olie eller noget andet, som bærer pigmentet videre. I vores verden her, som papirverden, der arbejder vi med to forskellige slags blæk. Vi arbejder med noget dejeblæk, altså noget farveblæk. Og vi arbejder med noget pigmenteret blæk, hedder det. Som er pigmentblæk, altså det er meget specielt. Der er ikke ret meget af det, vi bruger, der er pigmentblæk. Det meste af det er almindelig farvet blæk. Der er forskel på det. Det der er farvet blæk, det kan være forskellige pigmenter, man har blandet sammen. Og så er det oftest med vand, sådan at det er vandbaseret. Pigmenteret blæk, det er oftest med olie. Det vil sige, at man har én pigment, det vil sige én rød for eksempel, og så blander man det i olie. Man blander ikke tingene så meget sammen, når man snakker pigmenteret blæk. Der er ikke ret meget i vores papirverden her, der er pigmenteret blæk, men der er dog noget. Og så har der forvildet sig noget ind i den her hobbyverden, som overhovedet ikke hører hjemme. Og det skal vi have sorteret fra med det samme i min branche, vil jeg sige. Det er denne her. Jeg rører nærmest forsigtigt ved den, fordi det er frygtelig giftig. Der står Solvent Ink Pad. Og det er nok fordi, der ikke er nogen, der har læst, hvad der står på bagsiden af den her, at der er nogen, der bruger den og nyder den. Fordi den dufter jo af mandler eller nødder, eller hvad man nu siger, marcipan. Der står opløsningsmiddel, blækpad, kan man sige, altså blækpude her. For alle overflader, og det er der ikke noget at sige til. Det her, det er de rene opløsningsmidler. Og den stempler på hvad som helst. Kakler, glas, overhead og alt muligt, og den skal kun bruges i meget, meget specielle tilfælde. Når man vender den om, og så læser det, der står på bagsiden, og det vil jeg godt læse, for jeg tror ikke, der er ret mange, der har læst det, så står der, at den er designet specielt til brug på plastik, metal, glas, keramik, og over og læder, og ikke tilrådeligt på tekstil, og man skal altid have låg på.
så står der en caution herover, det vil sige en advarsel. Der står der, at man skal bruge den i meget velventilerede områder. Det vil sige, at man i vores verden her, der skal man stå ude under M-hætten, hvis man skal bruge den her. Og så står der, at man skal undgå kontakt både med øjnene og med huden. Det vil sige, at man skal altså ikke få det på fingrene. Og man skal heller ikke komme det i nærheden af noget, der er ild, og den skal heller ikke, den skal kun være i rumtemperatur. Og børn må jo overhovedet ikke komme i nærheden af den. Så for mig, så hører den her ikke til i en hobbyverden. Det er der kun, hvis det er sådan en meget speciel tilfælde, skal stemple på noget keramik eller noget, og så skal man ikke gøre det i hjemmestuen. Så den her sorterer vi fra med det samme. Solvent Inkpad stays on. Det er ikke for sjov, vil jeg sige. Væk med den. Så er der tre sorte hernede tilbage, og der i de her blandinger her, der er der to forskellige typer blæk. Der er en pigmenteret blæk og en vandbaseret blæk, altså en dyeblæk. Og jeg har lavet sådan en lille udskrift, jeg har fundet, fordi det her, det handler egentlig om det blæk, man også har i sin printer derhjemme, altså almindelige printpatroner. Der er dyeblæk, altså den vandbaserede blæk, den øverste, og så er der den pigmenterede blæk forneden, som typisk i vores tilfælde er båret af olie. I kan se her, hvad der sker. Det er, når der kommer en dråbe blæk ned, så går dråben i stykker, og så begynder den, og den vandbaserede her, den trækker ned i papiret og suger ligesom ned, og på et eller andet tidspunkt, så er den færdig og tør, og så bliver den der. Men den ligger altså under overfladen. Den pigmenterede blæk, der er det ligesom om, at der bliver blækken bare liggende ovenpå. Den suger ikke ned i under overfladen. Den ligger bare øverst på overfladen. På den her måde herop, der er det faktisk en blæk, der bliver meget, den er nem at have med at gøre, fordi at den tørrer hurtigt, og den er rimelig simpel at have med at gøre. Den holder dog ikke så klart længe, altså den falmer meget nemt. Og den forsvinder sådan ligesom ud i. Hvorimod den anden, den står meget skarpt og på overfladen og holder meget længe og meget UV-bestandig hernede, fordi man bruger olie i stedet for vand. Så sådan er det. Så det er de to typer. Man kan se herover, der er også lidt forskel på, hvor langt det trænger ned i kartonet eller papiret i det hele taget. Nu er det jo forskel på, hvad for noget papir man bruger, om det er noget med en glat overflade eller noget med en brug overflade. Sådan her. Men som sagt, vandbaseret farvet blæk eller pigmenteret blæk. Det er de to forskellige typer, som vi skal bruge og kigge på i dag. Fordi man bruger begge to til to forskellige ting. Sådan her. Jeg har lavet to stykker karton her. Det her, det er Nena Classic Crest, tror jeg, den hedder. Jeg kan aldrig huske, om det er Crest Classic eller omvendt. Det er sådan en glat, pæn, tyk karton. Og så har jeg lavet en akvarel karton her. Det er sådan en rimelig kvalitet. Ikke den allerdyreste, men heller ikke den billigste kvalitet af akvarel karton. Og så har jeg taget et stempel her. Jeg har taget sådan en Tim Holtz stempel, det her æblestempel her, nu når vi har gang i noget rødt farve. Så men lad mig lige se kommentarerne herop, om der er nogen, der har noget. Jeg kan se kommentarerne op på listen her. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har noget at spørge om. Så skal de i hvert fald bare lige spørge. Hej Lone. Så det er de velkommen til. Typisk så har man to-tre slags sorte blæk her, i hvert fald til at stemple med, til at starte på her. Det er, at man har, i første omgang har man en Memento, og man har en Versafine. Den, der hedder Mementoen her, det er en vandbaseret farvet blæk. Ikke? Det vil sige, det er den på vores ark, der er det den øverste hår. Når vi snakker Versafine, eller Versafine, Onyx Black, så er det den nederste hernede, så er det en pigmenteret blæk.
Det vil sige, den der op, den her er vandbaseret, og den her, det er pigment i olie. Og så siger det sig selv, at når man sådan ligesom begynder at lege med det her, så siger det sig selv, at hvis man skal lege med noget vandfarve, så hjælper det ikke noget, man har en vandbaseret blæk at starte ud med, men man skal satse på den oliebaserede. Hvis man i stedet for vil lege med noget sprit, altså noget, så er den vandbaserede bedst frem for den oliebaserede, som så flytter sig, når man leger med sprit eller alkohol. Så har man sådan nogle archival nogen her. Det her, det er en stamping up. Den findes også fra Ranger. Det er sådan lidt en mellemting, vil jeg sige. De kan faktisk bruges til begge dele, uden at der sker det helt store. Specielt hvis man lader tørre godt indimellem. Så sådan er det. Det er lidt forskelligt på det, men lad os prøve at se på den her. Jeg prøver at åbne den lidt. Og man kan også se forskel på de her to typer blæk. Den her, den har en meget, meget blødere pude end den her. Den er helt hård herover. Den her er lidt blødere. Men det er så ikke så afgørende i det her tilfælde. Men det ser vi på lidt senere, hvordan det, man kan ligesom gennemskue, hvad det er for noget blæk, man har med at gøre. Men jeg tager mit æble, og så tager jeg min Nena først herover, og så stempler jeg et æble herover med memento, og jeg stempler et æble over på mit akvarelpapir med mementoen også. Sådan. Så tørrer jeg den godt af, så vi ikke har alt for meget spild på. Så tager jeg min Versafine her, eller Versafine, eller hvordan man gerne vil sige det, og stempler også herover på Nenaen. Og jeg stempler også herover på akvarelkartonen. Akvarelkartonen er lidt ruffel, så det bliver også sådan lidt lidt ru her, kan man sige. Man kan prøve at se på de to stempler. Hej Malene. Nej, jeg tænkte nok, du ikke har læst det med småt på. Jeg tror, der er rigtig mange, der vil få et chok, hvis de vidste, hvor giftigt det var, det der Stazon. Principielt så kan man sige, at alt det, der dufter godt, det er giftigt. Og alt det, der ikke lugter, det er også giftigt. De her, de lugter sådan af blæk, og det skal de gøre. Så sådan er det. Man kan se det her, og det er meget forskelligt. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se det. Men faktisk så er stemplingen med Versafine, den er flottere end den anden. Den er lidt mere ujævn. Men det er ikke noget, der betyder det store her i det her tilfælde. Som sådan. Men Versafine stempler meget mere sådan skarpt, vil jeg sige. Nu sætter jeg mig ned, så kan jeg ikke se jeres kommentarer, men nu vil jeg lige prøve at male lidt på dem her, så kan I prøve at se. Jeg zoomer lige lidt ind her, hvis jeg kan det. Sådan. Det kan jeg godt. Sådan. Så finder jeg lige min... Jeg havde sådan en blyant et sted her, hvor jeg sådan... Jeg har to tusser her, jeg gerne vil lege med. Og jeg kan også lege med den her blæk her. Nu skriver vi lige hernede på dem her, hvad det var for noget. Den her, det var en memento her på den her. Hvis jeg overhovedet kan det. Jeg skal lige have fundet en tus og skrive, der var den. Det var memento på den her. Og så var det Versafine her. Vi kan også selvfølgelig stemple med stamping op. Archival-linken her. Den er her. Om det er den, eller det er Rangers Archival-link, det er ligegyldigt. Det er det samme. Den kan vi sætte hernede. Og den sætter jeg herover også. I midten. Og så siger vi stamping op. Og jeg skriver det samme herover, så kan vi se, hvad det er, vi har. Og det er Versa. Og det her, det er stamping up.
eller archival, ja. Det er sindssygt ligegyldigt, om I kalder den det ene eller andet. Den her lille her, det er nøjagtig med ind til den store her. Det er der ikke nogen forskel i. Det er bare et spørgsmål om størrelsen. Den her, de her fås også i små størrelser, så jeg vil så sige, at jeg har haft den her en 4-5 år. Det kan godt svare sig at købe en stor. Den holder rigtig, rigtig lang tid. Så. Det første, jeg lige vil prøve, det er at tegne med tus. Sprittusser her. Jeg har sådan en Copix alkoholmarker. Om den hedder Copix, eller den hedder Pro Marker, eller den hedder... hvad hedder de der, Chameleon, eller hvad det er. Så længe det er alkoholbaseret blæk, så er det det samme, der gælder her. Og når jeg farver med den, nu prøver jeg bare at lægge en farve herude. Og jeg farver på den her Memento her. Så sker der intet som helst. Mementoen, den var som sagt vandbaseret. Og det vil sige, at den reagerer ikke, når den får sprit på sig. Den reagerer kun, når den får vand på. Okay. Så det står knivskarpt. Stamping op dem hernede. Det er sådan en mellemting. Der burde ikke ske ret meget med den. Det har lidt at gøre med, hvor længe den tørrer. Hvis man lader den tørre lidt længere, så bliver den lidt mere stabil. Men den opfører sig sådan set meget pænt. Værserfejlen her. Det er en vandbaseret blæk, kan man sige. Eller oliebaseret blæk, undskyld. Og den flytter sig. Den giver sig til at sådan bløde. Og I kan se der, nu begynder der sådan at komme sort farve ud på mit æble her. Jeg ved ikke, om jeg tænker godt, I kan se det, hvis det er sådan, jeg løfter det en lille smule op. Og jo længere tid det tørrer, jo værre bliver det. Jeg tænker, jeg håber, I kan se det. Herover der bliver det på nenan, og nenan er den bedste til Copix og alkoholblæk. Der står den knivskarpt, og det gør den for så vidt også med archivalinken, altså stamping op'en. Og specielt, hvis du lader den tørre lidt. Hvorimod herop, der smatter det. Og det er slet ikke godt, så der, man skal ikke være så fin, du er slet ikke til det. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Måske jeg kan komme lidt tættere på. Jeg prøver sådan lige at holde øje med, hvad jeg laver herovre på skærmen samtidig. Så. Sådan er det. Så vi kan hermed konkludere, at når det er sådan, at vi har med alkoholblæk at gøre, altså Copix og Chameleons og alt muligt andet, så er det denne her, så er det de to, så er det Memento, og det er Archival. Det var den første. Så tager jeg den næste test her, det er akvarelblæk, eller akvarelkarton, og det er fordi, at nu vil jeg lege med vandfarve. Denne her vandfarve, Distress Markeren, det er helt almindelig vandopløselig farve, og jeg har en vandpensel her. Jeg kan også vælge at bruge Distress blækken her på den her led. Skal jeg se her. Jeg ved, om jeg kan få lidt bedre lys på her. Jeg synes, det bliver lidt mørkt. Sådan der. Men jeg kan vælge at bruge den her som blæk også her. Den lægger jeg ud på mit... skal jeg se her. Jeg lægger den ud her på mit... Jeg har sådan et stykke hvidt karton, jeg har lamineret. Og så prøver vi to forskellige metoder her. Jeg tager min vandbaserede blæk her og lægger den her ud. Og så tager jeg mit vand, og så giver jeg mig til at trække det ud her. Sådan. Og så vil I se, det var ikke ret lang tid før den her, den er jo ikke rød mere. Nu begynder den sådan at blive brun, sort. Agtig. Fordi det sorte blæk her, det... Og det samme sker der, hvis jeg vælger det herovre og gør det på her. Det opløser så simpelthen den her, så fordi den er vandbaseret. Med mentoen. Nu begynder det også at blive rundt der.
Så det duer ikke så godt. Så går vi til Versafine her, som jo er oliebaseret, altså pigment, der ligger i olie i stedet for. Den står fuldstændig stille, når man kommer vand på. Den sker der ikke noget som helst med. Der kan man trække farven lige så meget ud, man vil, og man kan male lige så meget hen over det sorte, uden der sker noget som helst. Og jeg kan også samle op herude og lægge farve på herinde, uden at farven flyder ud. Så den oliebaserede er god. Så er der stamping up-blækken eller archival inken. Og igen, hvis den får lov til at tørre rigtig længe, der står faktisk på æskerne, at de skal tørre op til 20 minutter, den her, på overflader, som ikke er præget, så kan den sagtens holde til det her vand også. Sådan. Også herovre er den også rigtig god til det. Kan I se? Det smatter overhovedet ikke ud. Og hvis man lader den tørre rigtig, rigtig længe, så fungerer det rigtig, rigtig godt. Så prøver jeg lige at rejse mig op her, så kan vi se her. I kan se, der den ligesom om, at den bliver fuldstændig ujævn i kanterne her. Og så har vi den her over, som er helt skarp, og der sker ikke noget med den sort. Og det gør der for så vidt heller ikke nede ved stamping up-blækken. Eller archival inken. Om det er Stamping Ups archival, eller det er Rangers archival, det er fuldstændig ligegyldigt. Ja. Men vandfarve, sådan noget der, og almindelig akvarel farve, så er det Versafine, at man skal bruge. Eller archival inken. Så snakker jeg om pigmenteret blæk. Der findes ikke ret meget blæk. Alt hvad vi bruger som sådan er her, om det er den ene farve blæk, den anden farve blæk, om det er den tredje farve, det er helt lige. Alt sammen er dye-ink, altså farvet vandbaseret blæk. Med undtagelse af de her cat-eye her. Brilliancen er også pigmenteret blæk. Den her. Om det er den ene eller den anden farve, så er det pigmenteret blæk. Det vil sige, at det ligger på overfladen. Det tager lidt længere tid om at tørre. Og det er meget holdbart. Så er der noget sjovt noget her. Fordi når vi nu snakker distress her, så har vi de almindelige distress her. Som er en helt almindelig... skal du se her. Det er en helt almindelig pigmenteret, vandbaseret blæk. Eller undskyld, farvet dye blæk, ikke pigmenteret. Hvorimod den, der hedder Oxide, der har man blandet en pigmenteret blæk sammen med en vandbaseret blæk. Det vil sige, at man har taget Versafinen, og så har man taget Mementoen, og så har man blandet det sammen. Og så får man sådan en blæk med begge, hvad det hedder, egenskaber, som er Distress Oxide, som jo er det nyeste på markedet. Den har også en helt anden overflade på skumpladen end den anden. Den er meget hårdere end den anden er. Men det er sådan en svær. De her, der er helt pigmenteret, altså pigmenteret blæk, oliebaseret pigmenteret blæk, de sidder på sådan nogle svampe. Det gør de altid. Så der kan man ligesom gennemskue, at det her det er en pigmenteret blæk, når man får sådan en svamp, så ved man det. De her, de er fuldstændig tørret ud. Man bruger dem aldrig sjældent. Så sådan er det. Og så er der brilliancen her. Pigmenteret blæk, de kan også dem kan du lægge oven på de andre uden at man kan se igennem. Det er derfor, man laver hvid og guld og sølv i pigmenteret blæk. Fordi så kan du stemple det oven på en farvet overflade. Ja. Vi skal huske, at den ligger sig jo pigmenteret blæk oven på overfladen. Så man kan jo godt lave en blå, og så kan man lave en anden farve, en gul ovenpå.
Og det er også det, man bruger med oxidblækken her. Det er den samme taktik, man anvender. Så sådan er det. Prøv at lige at zoome lidt ud igen. Så vil I se, hvor rodet vi har lavet her. Så jeg håber, at det her har givet jer et lille overblik over, hvad det er, man gør. Og som sagt, så vil jeg til enhver tid advare mod at bruge det her. Medmindre man står ude under sin emhætte, så kan man gøre det. Men ellers så er det giftigt. Yes. Så vil jeg gerne sige tak, og så fordi I gider at se med, og så finder jeg på at snakke om et eller andet næste gang, det bliver onsdag. Næste onsdag har jeg godt nok kursus, så jeg kommer lidt sent hjem, men lad mig så se, om jeg ikke finder på et eller andet, jeg lige kan underholde med, men om ikke andet. Men jeg håber, det her det kan give jer en lille overblik over, hvad I skal bruge af blæk, og hvad I kan undvære, og hvad man ikke kan undvære. Tak fordi I kigger med, og hej hej.